sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi to specialgæster med, vores søskende Nicoline og Tobias. Og i dag har vi tænkt os at lave en slags video. Vi har tænkt os at lave... Må jeg sige? Ja, du må gerne sige. Vi skal lave en prank på vores morfar, hvor det er, vi ringer til ham. Ja. Ja, og jeg har sådan lidt underligt, jeg har malet ansigtet, fordi vi har været solskæve. Ja. En blomsterkrans, så vi har fået sådan her i håret. Vi har tænkt os at ringe til vores morfar. Så vi alle sammen er stille. Ja. Jeg sagde, at jeg er derude. Men skal vi på hinanden forskellige udfordringer? Sådan at sige, du skal være det her. Nej, skal vi så være til morfar? Planen er, at vi får en af jer to til at snakke til ham. Jeg tænker Tobias, men han, du skal ikke sige, hvem du er. Og så skal du ringe til eller så skal vi snakke til vores morfar, og så skal vi dermed... Så skal vi se, hvad det er, han siger til det. Ja, så skal han sige... Hvad skal han sige? Vi skal foreslå at sælge et eller andet mega latterligt. Ja, Tobias, han skal sige... Hej, det er Bens. Nej, Ben. Han skal bare snakke til nogen af han kender mig. Hej, det er Ben. Fordi... Og jeg har en far... Han er jo bare så lille dum, man siger Bens. Hej, jeg hedder Bent, og jeg har en far, der er boghandler, så vil du købe en bog? Mm. Ah, ja, det siger jeg bare, ja. Nej, vil du... Nej, ikke flere snak. Og så sig, der snart åbner en ny boghandel. Ja. Gør, vi begynder nu. Og alle skal være stille. Jeg hedder Bent. Så vil ingen starte. Sådan der. Vil I ikke også være med til at sige det? Nej, du siger det. Jeg hedder... Nej, er der ikke nogen, der vil være med til det? Nej, det er dig. Du skal jeg sige det. Hvad nu? Du snakker med Torben nede for banken. Jeg vil bare lige sige, du har vundet 100 kroner. Bro. Okay, jeg tror ikke, han hopper på den. Nej, vi ringer igen og siger prank. Nej, det gør vi ikke. Venner, så skal vi finde en anden vej, så den lidt noget. Nej. Prank! Du har lige været med i YouTube, og du har blevet pranket på YouTube. Ja. Så... Vi er YouTuber. Vi er YouTuber, morfar. Ja, hoppede du på det, eller hvad? Okay, easy prank. Vi ses, morfar. Hej. Hej. Ja, ja. Ja. Det er godt. Nej, vi ses. Nej, så siger vi det. Ja, så siger vi det. Hej. Det var altid video. Noget, hun det var den video. Mig, den der video. Så ses vi i næste video alle sammen. Og husk, like, subscribe, abonner, kommenter. Vi ses. Hit like, subscribe, abonner, kommenter. Hej.